Jeg vil se det, ikke? Jeg vil se så meget muligt. Christian, dit gamle skur. Mm. Nu har vi jo ikke arbejdstøj på. Nej. Du er mekaniker til hverdag. Og jeg er bare hjemme og besøgte en søde kæreste. Ja. Som, som har købt wienerbrød. Ja, der er det købt. Altså, ja, det er meget købt. Jeg har faktisk fået brunsbier, og jeg har faktisk fået en klient, som, som har fået god hjælp og hørt, at du godt kunne lide brunsbier. Yep. Og så havde han så brunsbier med dag fra Fyn. Og lige nu er vi over i, helt over i, i Midtjylland. Vorbasse. I Vorbasse, ja, det er det. Og så siger hun, at du har galt med, med armen. Ja. Hvad du mærker lige nu? Jamen lige nu mærker jeg egentlig bare, at det er svært at forklare, men det er inde midt i armen. Inde midt i armen? Ja, så hvis jeg skal bruge mine kræfter den her vej, ja. Så er der ingen kræfter i armen. Skal vi skære den af? Ja, men. Prøv lige at gribe mig. Grib, slip. Så fortsætter hun. Kan du mærke nogle steder? Ja, det trækker. Det spænder, eller når man kalder det. Kan vi sprække helt ud? Tak, ja. Slip, helt ud. Får man hans ansigt, hvad? Vi får det hele. For satan. Jeg gør det ikke for at påføre dig smerte, men det går hurtigere på den her måde her. Okay? Smerten er ikke en mål i sig selv. Færdig, stop, tak. Grib. Hårdt. Godt, er det videre? Ja, det er det. Tada! Hvad er det så til dig? Ikke for lige nu. Nå, det var nemt. Prøv lige at løfte din arm sidelands, helt rart. Godt. Er du okay? Ja. Fedt. Anders, sidder du rundt? Nej, altså nu spænder jeg selvfølgelig lavet, men det er det. Ja, det beklager. Men det her, det er allerede bedre, når jeg skal gribe den her, når jeg skal bruge muskel den her vej. Godt. Nu viser jeg dig lige, hvordan du kan gøre det her selv, så du kan holde det nede senere dag eller i morgen. Ja, ja. Det klipper vi ud af videoen. De hemmelige tricks, dem klipper vi ud af videoen, men du kan bare blive ved med at filme det også. Tak for det. Har du det bedre nu, da vi startede? Ja. Hvor mange minutter har du brugt? 3. Fedt. Hvor langt har du sovet? 3 måneder. Og min hænder sover i et år. Det vi har filmet her, må jeg bruge det i min markedsføring? Ja. Tak. Tak skal du have. Og skal vi så spise noget mere kage? Ja, tak.